when your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Mange år det, men så synes vi, vi skal hele tiden udvikle os. Det skal vi alle sammen. Og det er jo sådan en måde at gøre på, at der var efterspørgsel på økologisk produkter der. Og det passer meget godt ind i vores størrelse med køer vi havde og med det jord. Det kræver en helt forholdsvis meget jord til at køre det. Det havde vi. Det er jo så det, jeg måske... Sådan ser jeg det jo ikke. Jeg er jo landmand. Så nogle af de der andre produktioner, I snakker om man har... Der er noget, der man laver græsmælk eller nogle forskellige økolog eller sådan noget. For mig er det sådan lidt noget krydderi oven på kagen. For alle de der grundting er jo fuldstændig det samme. Men umiddelbart sådan helt enkelt, så har vi ikke jord nok til at være økolog. Kiss me under the light of 1,000 stars. Ja, så er det som regel dyrlægen der, ikke? Men også man får hvad sygdom det er, ikke? De kan også godt komme i... Så kan vi begynde at fodre med noget andet og give dem rent dårlig mave, så må vi give dem noget høje og tørt. Men må du godt give det samme medicin som konventionelt landbrug? Det må jeg godt, men jeg må ikke selv give det. Så det er dyrlægen, der skal komme og gøre det for mig. Og det er dyrlægen, der skal komme og sætte diagnosen. Jamen, de får noget antibiotika, ligesom de andre får. Hvor meget medicin må du give din kvæg? Jamen, det er min dyrlæge, der bestemmer det. Altså, hvis en ko er syg, så skal det behandles. Altså, hvis det er medicin, der skal til, så er det sådan. Altså, det er ikke så, for at vi sparer på det, men vi prøver så vidt muligt at undgå, at de er syge. Det er det bedste medicin. Ja. Nu havde vi lige en ko, der blev hentet i går. En ko, der har fået en kalv. Den har levet landet med benet, så den ikke kan støtte på det ene ben. Så skal vi jo vælge, er det noget, vi kan gøre noget ved, eller er det noget, der skal overstås det her. Så ringer vi til slagteren. Så hedder det en nødslagtning. Det vil sige, at den bliver tjekket af dyrlægen, om den er i orden til at blive slagtet og blive til at spise. Det var den. Så kommer jeg ind og henter den, skyder den ned og tager den med. Altså, man må give afkald på nogle hjælpemidler, altså jeg kan ikke sprøjte på fugerne for eksempel, jeg kan heller ikke sprøjte med gårdsplads, det må vi ud med hakjern eller. Og så er det lige sådan ude i markerne, ikke? Altså, der er væsentlig forskel ude i markerne, man kan ikke alt ukrudt og skadedyr, det må vi bare forholde os til at prøve at drive det med nogle afgrøder, der er konkurrencedygtige over for ukrudt, så det. Nej, så der er jo sådan set, om jeg tror, uden jeg er helt præcis, så som det eneste land i verden, så har Folketinget jo lavet en lov om hold om dyr. Det er jo kun os. Det er jo køer og grise og får og heste. Og den skal vi jo alle sammen overholde. Så selve grundreglerne skal vi overholde alle sammen. Så der er ikke nogen specielle forbehold som os. Det tror jeg ikke. Men der er jo regler for alt her, ligesom der er for, hvad I skal lære i skolen. Jeg gøder ikke nær så kraftigt som en konsulent. Jeg tror, at vi gøder noget nær det halve af en konsulent. Fosfor og kali, det er et grundstof, som er i jorden, som vi bare skal sørge for, at ikke tære for hårdt på hele tiden. Det vil sige, at markerne, vi kan godt give gylde på nogle marker hver 3. eller 4. år, der, ikke? Og så for opsummere det fosfor og kali til det. Kvælstof, det er mere flygtigt.
og der gør vi det, at der er kløvergræs i 2 år, og kløvergræssen den kan også binde en hel masse kvælstof fra luften. Det kan kløverne altså gøre det, ikke? Og lucerne også for det. Og så efterfølgende så er der opbygget en forholdsvis stor mængde kvælstof, næring i jorden efter græsmarkerne. Så pløjer vi dem op, og så vi korn efter. Og så kan kornet tage en hel del af det kvælstof.